David, jeg synes næsten, vi skal starte med, at nu har vi jo fået skudt i skoen, at det er os, der har scoret færrest mål i den her Superliga. Nu er det ikke os mere. Hvad har du at sige til det? Jamen, det betyder ikke så meget. Jeg ved godt, at der er mange, der mener meget, og vi er hele tiden i en situation, hvor folk mener noget om, hvis ikke vi vinder, så mener de, at det er dårligt. Hvis vi så hvis vi vinder eller ikke taber, så er det måden, vi ikke gør det på. Så det bruger vi ikke så meget tid på. Det er fin motivation. Det er godt, at folk stiller krav til os. Jeg stiller også store krav til, hvordan vi spiller. Jeg noterer mig bare, at vi spiller en fantastisk kamp heroppe i Hobro i dag. En svær kamp for os, efter vi har leveret en mandfolkepræstation mod FC København på hjemmebane og haft dem på krogen indtil der manglede halvanden minut af den kamp. Så er det stærkt at se spillerne mentalt respondere på den kamp og på den, kan man sige, den dukker, det var at modtage det mål ved at gå her og levere en rigtig, rigtig stærk kamp. Når du siger, at det er en helt anden kamp, der venter spillerne i dag, forleden der var der fuld hus hjemme mod FC København og så i dag i Hobro, hvad er det for en anderledes kamp, spillerne de skal sætte sig op til i dag? Jamen, forskellen er jo, at der er flere fra Aarhus, der har set kampen, end der er fra Hobro. Og det var vigtigt lige for at se. Jeg var lidt nervøs for det, men det viste sig, at det havde ikke nogen grund til at være, fordi spillerne gik ud og leverede det, de skulle. Og så fik jeg hjælp af igen en hvid mur ned bag det ene mål, så det er en stor tak til dem. Og så holder vi et clean sheet igen. Det er fjerde gang i den her sæson. Hvad giver det tro op i holdet? Fornemmer du, at vi har sådan en sikker base defensiv? Jamen altså, det er bare vigtigt. Det er vigtigt for mig og vigtigt for os, at vi har den, og vi stoler på, at vi kan forsvare os. Og, fordi at ligaen er sådan, at du skal kunne forsvare dig, og du skal også kunne angribe. Og det var dejligt at se, at vi kunne det i dag.